Ja, velkommen til. Mit navn er Uffe Boesen, og her prøver jeg at kombinere det abstrakte med det naturalistiske, og man kan sige, at jeg tager afsæt i naturen, hvor jeg ligesom prøver at omsætte farver og stemning til et abstrakt udtryk. Så på den måde, at man kan sige, at jeg både trækker på noget fantasi og noget abstraktion. På min hjemmeside uffeboesen.dk kan du se flere billeder. Jeg maler både naturalistisk og abstrakt, men jeg synes, det er interessant det der med at kombinere elementer, så man kan sige, omsætte noget til noget nyt. Jeg siger tak, fordi du kiggede med, og på min hjemmeside uffeboesen.dk kan du se mere. Tak herfra.